Jeg har noget, jeg gerne vil sige. Flagermus. Rasmus Sebak. Rasmus Sebak skal. Hvordan fanden skal jeg pille afsted? Alt for længe har jeg været ved Søhavn. Mennesker hjem fra København. Inden for Pikkehavn. Det går du nu. Det går du nu. Eller nu i nat pisser du. Har for meget varm, kan ikke høre dig ud. Nej, pisser du. Selvom jeg ikke kender dit navn. Hvad er dit navn? Jeg tisser på dig. Hvor? Ved ikke høre på. Nej, ikke nu. Not now. Jeg pisser på dig. Jeg pisser på